Hej og velkommen til min video tabo. Hej og velkommen til min video tabo. Basketballspiller er kæmper. Basketballspiller er 2 meter høje. Jeg er 1,80. Jeg er 1,80 høj. Jeg er en hybrid. Jeg er en hybrid. Jeg er 1,80 høj. Basketballspiller er 2 meter høje. Engle havde 6 med mennesker i gamle dage. Kæmper havde 6 med mennesker i gamle dage. Kan jeg have en god dag? Ej.